Hvis man virkelig vil, så kan man godt snyde sin hjerne til at kunne lide noget, man ellers ikke er særlig glad for. Vil du vide, hvordan? Ja, man kan sætte sig sur på noget oprydning, eller ting, man skulle have gjort, og i det hele taget falde ned i en grøft, for man er vred på sig selv, eller det hele er bare en stor elendighed. Og så kan man godt komme lidt væk fra det, der er det gode i livet. Her forleden dag var jeg ude og køre en tur i min bil, og så kørte jeg sammen med min datter, og pludselig siger hun til mig, hey, nu er vi i trafikkø. Og så sagde jeg til hende, nej, det er jeg ikke. Jeg har besluttet mig for, at jeg vil ikke være med i den der trafikkø. Og så begyndte hun at grine og sige, at sådan kan man jo ikke se på det. Men kan man ikke det? Altså, vi vælger jo selv, hvordan vi vælger at se ting. Sådan skal et keyboard vel ikke vælge eller vende, skal det? Det som var det underholdende ved det, det var, at fordi jeg begyndte at pjatte med det og gøre som om, at nej, jeg er der ikke i kø, og kø, det, der, altså, det kan godt være, at der er mange biler omkring mig, men jeg har ikke lyst til at være med i den her kø, så jeg er ikke med. Jeg kører lige ved siden af alle de andre biler, men jeg besluttede mig for ikke at være med i køen. Og selvom det virker fjolle, så kan jeg fortælle dig, at det gav mig energi, og det gjorde mig